og velkommen til den her video. Mit navn er Sulfings, også kaldet Mathias. Jeg bliver kaldt Pepsi af nogle andre personer, hvis du vil det. Jeg kommer til at lære jer den her video at scripte. Og det vil sige, at jeg kommer til at lære jer at lave nogle basale scripts. Jeg kommer ikke til at lære jer at sidde og kode selv. Så det er lidt ligesom spoonfeeding det her. Men jeg prøver at guide jer gennem det så meget, så I kan forstå det. Og der er nogen af jer, der sikkert undrer over, hvorfor jeg har kamera på lige nu. Og det er jo fordi, at jeg føler, at det giver en anden effekt, at der sidder en person, der viser jer tingene, og viser lidt håndsprog, eller håndsprog, hold nu kæft. Jeg føler, at det giver lidt andet, at en person viser med hænderne, for eksempel. Altså, du kan se deres ansigt. Og det er ikke fordi, jeg er heller ikke en skjult person. Jeg var jo til Gamebox, for eksempel, og jeg gik rundt og gammel med nogle YouTuber, jeg gik rundt sammen med Beautyman, jeg har en flyer stadig. Og jeg har et gavekort, som vi gav ud til Gamebox, som der også blev underskrevet. Jeg er en offentlig person, så det skal ikke noget ved, at jeg viser mit ansigt til kamera. Men ja, den her video her, der skal jeg lære jer, hvordan man scripter. En vigtig ting er, at der er nok nogen af jer, der ikke ved selv, hvad Windows CP er, og hvad Visual Studio Code det er. Det er noget, som I skal bruge. Jeg kan ikke se, at jeg bruger Notepad, det er røvsygt, og det er lort at lave i. Jeg bruger Visual Studio Code, men hvis I har fritiden til det, og I frivilligt sidder og tænker, at jeg skal lære script, så siger jeg til jer, lad være. Brug tiden på at lære Java i stedet for. Jeg ved, der er guides på YouTube til det, men den her video er for jer, som der ikke har tiden til det, og som bare skal have en server op at kørende, bare ligesom have en server op at køre. Fordi Java, det tager længere tid, men det betyder mere. Altså du får mere reward ud af at bruge tiden på det. Så, nu skal vi i gang. Og der kommer lige en liste her frem her, af alle de plugins, jeg vil lave i dag. Jeg vil lave 4 plugins i dag. Okay, jeg siger plugins, altså, det er scripts, jeg mente, okay? 4 scripts, jeg vil lave. Det der, ikke? Det er det, vi laver i dag. Nej. Jo, vi skal gøre det lidt tydeligere for jer, kan jeg godt mærke. Mit kamera, det er så røvlort, kan jeg godt mærke. Vi rører lige den der ned her i hjørnet, tak. Så kan I se scriptsene. Discord chat regler og warp script. Det er det, vi laver i dag. Til at starte ud med, så downloader I Windows CP, og det kan I finde lige her. Jeg laver linken til alt det her nede i beskrivelsen, by the way, bare lige så I ved det. Visual Studio Code skal I have først, så I får et download her. Det ligger også i beskrivelsen. Downloader den til den platform, I bruger. Jeg ved ikke, hvordan fanden man gør det i back, så lad være med det. Når I skal bruge det, så skal I bruge Windows CP først. Så I trykker download her, går igennem hele processen, og så åbner der noget, der ligner det her. Det ligner sådan her til at starte ud med. Men I skal ikke bruge det her til noget. For hvis I har en server hos os, så kan I jo bare trykke på den her ting, der sidder lige ved indstillinger, der hedder OpenSFTP. Så hvis I trykker på den, så skriver I jeres kode, som er til dashboardet, som I tager login her. Og så åbner serveren helt af sig selv her. Nu skal du have sat Visual Studio Code op, fordi ellers så åbner det bare i Notepad, og det gider jeg ikke se på. Så vi går ind under Static Command hernede. Du højreklikker, Static Command, Custom. Så går du ind på Editor, der. Så går du Add og External Editor. Det her det går lidt hurtigt, fordi vi skal igennem tingene. Vi trykker Browse, og så skal I herop, og nu er jeg allerede inde på det. Men ellers så hvis I skal finde frem til det, procent, og så App Data. Trykker jeg på App Data herop, under Local, og så går I ned til det, der hedder Programs hernede. Går I ind på VS Code, og trykker på den her, og Open. Så er den her, og så trykker I OK. Så sletter I den her ud, der hedder Notepad, og så åbner det hele af sig selv i Visual Studio Code, for eksempel Eola her. Det åbner sig selv i Visual Studio Code. Og Visual er mega fedt. Der er extensions, du kan downloade til at lave det hele federe. Hvis du ønsker det. Det har jeg ikke lyst til, så det er der værd med. Hvem det hele er. Jeg kan bedre lide det basic. Jeg har en script VS Code derude, kunne I se. Det er det, som der gør det sådan lidt ligner scripts. Nu er vi klar til at lave script inden på serveren. Og husk nu, det her det er 1.21, det er ikke 1.8. Jeg laver en video til 1.8, så hvis I har brugt tiden her, så siger jeg tak for at se de 5 minutter her. Men jeg laver en ny video til 1.8. Det her det er til 1.21, fordi at det er en langt mere superior version. Og I kan selv se her, hvis jeg søger på how old is 1.8 today, står der 9 år, 10 måneder, så er der ikke lang tid til, at det er 10 år gammelt. Så lad os for guds skyld være med at bruge 1.8. Noget værd pis.
I get it. PvP er federe, men der er så mange nye features, der er så meget bedre. Nu går vi ind i script her, og vi sletter det her. Vi skal ikke bruge de examples til noget. Vi skal lave vores eget jo. Så vi laver en ny file. Vi højreklikker, trykker new file. Så kalder vi det for discord.sk. Og det har vi laver yes herude for at sige, at vi laver det nu. Så skriver vi en option herude, og vi kalder den for Discord link. Vi kan også bare kalde det for det fulde link. Det er bare kortere, det er nemmere at skrive så. Og så sætter vi vores link ind her. Så kan I selvfølgelig lave beskeden heroppe også, for at gøre det selve scriptet nemmere og mere customizable, så vi kan sige Discord message. Så skriver vi det her. Nej, vi skriver koderne rundt om. Så der er vi den ene der, så det er inden for en boks her. Så skriver vi med farvekoder. Vi skriver og 8, så kan vi lave vores prefix og e. Og 8. Ja. Og for at skrive med hvid tekst. Her er det farver, I kan selv søge på det, eller så ligger også link nede i beskrivelsen til det. Så skriver vi join vores Discord her. Og så kan du det her, det kan vi så ikke rigtig gøre igen. Nej, for vi kan ikke have en option ind i en option. Så vi siger, at det her kopierer vi herned til. Vi kan også prøve. Jeg er ikke sikker på, at det virker. Jeg har ikke prøvet det før. Discord link. Så skal en farve på her. Og det. Og så har vi en command her. Jeg kalder den for Discord. Sætter en cooldown på. Et command udopstregn Discord, fordi at det er Discord command du laver. Laver du en tab her. Og det gør du ved at bare trykke på den ting, der hedder tab lige over caps lock. Cooldown. Så skriver vi 5 seconds. Ja, personligt har du ikke brug for at sætte en cooldown på. Det er bare nemmere, fordi folk de spammer commands. Erfaren ansøger er alligevel. Her der kan vi så skrive og se. Du skal lige vente lidt, marker. Så skriver vi det. Så laver vi en trigger. Og herinde, der skal vi så lave det funktionelle af scriptet. Så det vil sige, at vi laver noget, der hedder send formatted. Og så skriver vi skal ikke lave de her codes, fordi vi har allerede lavet det oppe i option heroppe. Vi skriver bare Discord message her. Og så skulle den gerne selv gøre alt. Hvis det her det så ikke virker, det finder vi jo så ud af nu, så kan vi læse fejlen og lære det. Så vi kan skrive sq reload Discord nu. Og det ser ud til at virke. Nu launcher jeg lige min client på 1.21. Hvad var det for en, vi lavede? Startup 1.21.4 lavede vi det. Imens så kan vi jo lige gå i gang med det andet script. Og det var jo et chat script. Det helt basale, det er at lave et nyt file herude, og så kalde det for chat.sk. Men der er ingen grund til at have så mange scripts liggende herude. Du kan også lægge det under de samme ting, men så kald det for small, eller lad være med at kalde det for Discord og have 10.000 ting derinde, så er det jo ikke et Discord script længere. Men vi laver et external her, bare lige så I ved det. Så vi laver on chat her, og så laver vi lige en cancel event, eller i stedet for at lave det på den gammeldags måde, kan vi også bare sige set chat message to formatted, fordi at så bliver teksten sat ind med det link der, som vi satte ind til Discord for eksempel. Hvis du vil skrive i chatten derefter, så vil det bare virke ud fra det. Vi har de her, hvor der vi sætter vores IP ind. Og nu kan I huske, at vi havde Bob IP'en, fordi vi har en subdomæne her, der hedder Bob. I kunne også lave en ny en, der hedder epp.dk. Jeg mener, at Skyblock kommer på et tidspunkt der. Men nu laver vi for nu bare lige bob.me, fordi det var subdomænen. Connecter vi til serveren. Bum bum. Så er vi herinde nu. Og der er selvfølgelig nye ting available her. Whatever. Vi skal ikke bruge tid lige nu. Vi skulle lave vores Discord script. Og det lavede vi jo alt sammen. Vi reloadede den for config'en og det hele, så det skulle vi gerne køre. Vi skal også tage Discord nu. Det virker ikke, kan I se. Så for at løse det, så laver vi det helt simple, bare copy-paste her. Vi skal ikke lade bruge den der function til noget så. Vi sletter bare den. Så må man selv tilføje beskeden igen deroppe. Og så kan vi skrive sq reload Discord. Og så virker det.
Og nu kan man ikke trykke på linket her, fordi at vi ikke har enabled links. Det skal vi udgøre ind i script folderen igen, og ind i config.sk. Så skal vi have en Ctrl F, led efter link, og så finder I parse links in chat messages, og så skal I skrive strict her. Og det er fordi, at linjen, så er alting med et punkt, som det vil blive lavet til et link. Så hvis vi skriver hi.t, så vil det også være et link. Det nytter ikke noget. Vi skal lave det, så det er HTTP, for eksempel. Så vi har ændret det nu, så skriver vi sk reload config. Og jeg går igennem det her lidt hurtigt, fordi mine videoer de bliver for lange, og det vil jeg helst ikke have. Jeg vil gerne have, at I alle sammen ligesom har tiden til, at der er det her. Nu skulle det gerne virke, når vi skriver Discord igen. Så kan man trykke ind på det. Så det virker nu. Så har vores Discord script færdig her. Vi skriver yes, færdigt herude. Så lukker vi vores Discord script, fordi nu er vi jo færdige med det. Vi skal ikke bruge det til noget længere. Så skriver vi yes her ved chat, fordi det er vi i gang med at lave. Jeg kan ikke lige få det her chat message til at virke. Så vi laver den på den gamle metode. Vi laver cancel event, og så ser vi send formatted to all players i stedet for. Du kan også bare skrive broadcast, så får du det også bare i logsene. Det vil jeg ikke se nogen grund til. Der er ingen grund til at gøre det. Så vi laver det igen her, og vi skriver colored players prefix. Vi skal ikke have to der. Så har vi players prefix, player, altså det er hvordan det ser ud foran, det vil sige prefix som medlem. Og så har vi player, og så har vi message, altså beskeden der bliver sendt ud. Så vi siger chat igen, og så har vi det helt basale her nu. Vi skal så ikke lave mellemrum her, fordi det gør vi inde i vores logprams. Det kan I jo vel huske. Her der skal vi stadig gøre det, fordi vi har ikke sat vores suffix ind. Det kan vi gøre sådan her. Call it players suffix. Der tror jeg ikke, vi skal lave mellemrum. Eller der tror jeg, vi skal. Nej, det skal vi heller ikke. Vi skal ikke lave noget mellemrum der. Det er på det her. Ja, ellers er det fordi, der skal være mellemrum der, og det skal der ikke være der. Ja, det gør vi. Yes, sådan der. Så har vi medlem, suffix og message, som vi jo ligesom havde planlagt. Nu bruger jeg jo labelmod, så jeg kan gå ned her og finde et ikon, som jeg synes, der måske passer godt. Og der magter jeg ikke at bruge tid på det, så vi laver bare en helt basal pil her. Copy. Og så kan vi sige, det skal være og 8 og L. Den der. Så kan vi lige lave et reload igen og se, hvordan det ser ud. Se, der lavede jeg en fejl, fordi der skrev jeg ikke og R bagefter, som laver beskeden til almindelig tekst igen. Sådan der. Og så kan I se, at der er et ekstra mellemrum der, og det er fordi den her rum, der skal fjernes, det mellemrum, der er med suffix. Sådan der. Så hvis I laver et suffix ind i logprams, så skal I lave et mellemrum nu. Men det er sådan her, det ser ud nu. Hvis jeg skriver noget i chatten, jeg skriver og D, så står det også med det der. Det kan I så lave om, så normalt spillere ikke kan skrive med chat color. Jeg kan også lave en permission til det, så hvis vi vil tilføje til Bycraft, så kan vi også gøre det. Så det gør vi lige her. Vi skriver if player is up. Så gør vi det bare sådan her. Yes. Else, hvis spilleren ikke er OP, så skal den bare, vi laver en copy her, paste, og så skriver vi uncolored her. Ved message. Yes. Vi kan også lave så det permanent er og C, hvis spilleren er OP. Altså det vil sige, hele tiden den for der, og så hvis du så selvfølgelig skriver bla bla bla, og så laver og D, så vil den så ændre sig. Men det gider jeg ikke have på min server, så det lader være med. Sådan der. Så er det fikset igen. Så nu har vi egentlig et chat script, der er funktionelt. Hvis du kan også bare, i stedet for det her, nu taler jeg om at tilføje til Bycraft, så skriver vi if player has permission chat.color, kan du så kalde det. Ellers så kan du kalde det for mit seje script.chatcolor. Det kommer an på, hvad det er, du har tænkt dig at lave. Min server den hedder Bob, så vi laver bob.chatcolor. Så kan vi tilføje det til logprams på den måde. Så det gør vi nu. Så kan vi så se, hvis jeg har den der permission der, som jeg så har, fordi jeg er OP, så kan jeg skrive det der. Ellers så sender den der uncolored i chatten. Yes. Men så har vi jo egentlig et færdigt chatscript nu. Fordi vi ikke kommer ind på noget som for eksempel bander og sådan noget. Det er helt ekstern ting. Jeg skal ikke se det her. Chat færdig nu.
nu skal vi lave et regler-script. Det er nok det mest simple script efter Discord. Hvor der vi laver regler, eller SK her. Og så siger vi Ctrl-S, for ligesom at save den, så den er herude nu. Så står der selvfølgelig 0 KB, fordi vi ikke har skrevet noget i den jo, ikke? Men det betyder selvfølgelig, at vi kan skrive SK reload regler. Så står der den er empty. Så laver vi en... Vi kan lave options. Så kan vi skrive regel 1. Så kan vi skrive år 7. Vi laver det inde i sådan en tekst her. Inden vi gør det, skal vi lige have en P for prefix. Det vil sige år 8. Den der. År D. Op. Nej, full caps. År 8. Sådan der. Så skal vi lige lave år 7 efter. Så har vi regel her. Der behøver vi så ikke at skrive chatfarven herinde, fordi det har vi allerede gjort på prefix. Der skriver vi regel 1. Tal pænt til hinanden. Regel 2. Regel 2. Fordi det skal stå i chatten regel 2, jo ikke? Hack er ikke tilladt. Hack samt andre mods giver uretfærdig fordel er ikke tilladt. Og så kan vi lige lave dem overse. For at folk ligesom lægger mærke til, at uretfærdig fordel er ikke tilladt. Yes. Regel 3. Der kan vi skrive, der vi kan skrive rundt i sund fornuft. Så kan vi lave en regel 4, der hedder, hvad skal vi kalde den? Mods og admins. Nej, det siger vi ikke. Vi siger staffs ord er lov. Og ja, respektere dem. Det betyder bare, at du skal respektere staffs ord, som vel som du vil respektere dine egne ord, der kommer ud af din egen mund. Lidt ligesom det der med, giv det igen, som du vil have igen. Nej, det giver ikke mening. Det du giver, skal du også kunne tage igen, hedder det. Yes. Eller sådan noget. Ja, okay, jeg er ikke ekspert i det. Nu laver vi en command, der hedder standsregler, okay. Permission, nej. Vi laver en cooldown, fordi at folk spammer lortet. 5 seconds, så skriver vi lige. Cooldown message. Så skal vi se, vent med at se reglerne, marker. Igen, marker. Yes, så laver vi en trigger igen her. Og så skriver vi send formatted, fordi at hvis du vil lave link, så vil det også være der. Så vi kan lige lave en regel 5, der hedder der er yderligere regler på vores Discord. Find dem med /Discord. Ja. Godt så. Hvad har jeg gang i? Sådan der. Yes, den her linje her, den skal vi kopiere 5 gange. Eller 4 gange, fordi vi har skrevet 1, 2, 3, 4, 5. Så har vi der nu. Så kan vi skrive her, og at det her det er ligesom en variabel funktion, men vi tilføjer et add for at få fat i options. Så her der skriver vi p for at få prefixer heroppe, hvor der vi har alt det der tekst der, så vi behøver ikke at skrive farvekode. Så bagefter kan vi bare skrive det samme igen, men regel 1. Og det kan vi lige bare copy-paste ned til dem her. Vi skriver regel 2, 3, regel 4 og regel 5. Så er det egentlig færdigt vores regelscript nu. Det kommer nok til at se lidt dumt ud, fordi at jeg ikke er god til at lave det her. Nu skal vi selvfølgelig ikke lave de her quotes her, fordi det har vi allerede gjort jo. Heroppe. Det var mig, der lige tænkte for hurtigt der. Sådan der. Så kan vi bare sådan der. Der er et eller andet galt her. Er det fordi formattet ikke virker i den version her? Nej, det er fordi jeg skrev det for hurtigt måske. Spændende. Er det fordi den ikke forstår formattet? Lige prøve uden det. Nej, okay. Vi gør ikke det der med quotes heroppe. Det virker ikke, fordi at vi skriver flere ting, eller flere options ind i. Så vi skal gøre det her. Sådan der.
Bum bum. Så virker slatregler. Tal pænt. Hack er ikke tilladt. Brug sådan en fornuftsdags og lov. Der er yderligere regler på vores Discord. Så har vi et færdigt regelscript nu. Så vi går ind og skrive færdigt her. Yes, færdigt. Ingen der skriver yes, da vi begyndte. Hvis I vil ændre, hvordan det ser ud i chatten, kan I selvfølgelig også lave en ny send her, hvor der I bare skriver OF og D, for den sags skyld, så kommer der en tom linje imellem. Det kan også være smart. Hvis I vil lave det i menu, så kan I også gøre det. Jeg tror, det næste warp script her, det bliver i en 8 version. Jeg ser ikke ud til at have tiden her, fordi det skal være 30 sekunder eller 30 minutters video. Hold da kæft. 30 minutters video max. Og den grænse er ved at nå allerede. Så jeg vil lige gå igennem nogle små ting her til sidst, for at I ligesom kan tweake jeres server. Warp script, der skriver vi bare lige næste video. Og den her, den kan jeg så lige gemme ind i downloads, whatever. Så er den gemt. Nu har vi vores 3 regler. Hold da kæft, det går godt. 3 scripts hedder det. Så vi skal reload scripts. Og så er det der bare. Og vi har tab, der virker nu. Spawn, det har vi ikke lavet. Det kan vi lave i næste video også. Og jeg kommer ind på nogle add-ons og så videre, I kan tilføje til serveren. Ja. Blockpumps viste jeg i sidste video. Så hvis der er nogle ting, som I mangler at vide nu, som vi vil gerne have en guide til, så skriv det for fanden ned i kommentaren, så jeg har noget at lave. Ellers så ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg skal lave til jer. Jeg er med på, at jeg skal lave nogle andre scripts i nogle andre videoer. Så det er det, jeg har planer om at gøre. Ellers så, hvis det var interesseret for jer, så kommer vi med til Arkaden i år. Det er LAN party, der sker omkring Randersområdet. Der vil være link til den i beskrivelsen. Så hvis vi vil fange mig, der er til Arkaden, jeg kommer til at have sådan en t-shirt her på. Gå rundt og give nogle gavekort ud, eller nogle businesskort, whatever du vil have. Så har jeg det også. Jeg har måske lidt kuglepen tilbage også. Hvis I vil have det, så bød os ind til Arkaden 25. Det er jo nytår. Det sker først i august, så der er stadig tid til det. Men tilmeld jer nu. Det bliver pissefedt. Vi er med til sådan nogle LAN-fest og giver nogle gratis server ud en gang imellem. Så I kan spille på jeres egen modded server, eller jeres egen SMP til en LAN-fest for eksempel. Det er faktisk meget fedt, hvis man kan det. Ja. Jeg tror som sådan ikke, jeg har mere til den her video her. Vi har været igennem de 3 scripts der. De var rigtig basale. Det var bare nogle chat scripts. Noget som der får dig til at ændre i chat. Altså hvordan det vises. Discord script og et regler script. Ja. Jeg kommer ind på de mere komplicerede ting i næste video, fordi det tager lidt for lang tid, og jeg har brugt rigtig tid nu. Vi er ved at nå det i 30 minutter nu, og jeg skal også cutte i det, så det røg ned under 30 minutter igen. Det er godt. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I har set den her video her. Skriv en kommentar, hvis der I ønsker nogle forslag til næste video. Eller noget script, for eksempel, hvordan jeg lige fik det til at se sådan der ud. Hjælp til nogle andre ting, eller lave en ticket på vores Discord, for eksempel, hvis I ønsker noget hjælp. Vi er her altid for jer. Og vi har 20% rabat til nye kunder. Ellers så har vi også nogle andre rabatkoder, som I kan bruge her der. Men brug os endelig. Vi er her for at hjælpe jer. Så tak fordi I har set den her video her. Og så håber jeg, at vi ses i næste video. I må have det godt derude. Hej hej.